Så klip eller hvad? Jeg skal bare have den her. Ja. Ja. Det er så færdigt med de engelske portrætter, og nu skal vi være på side 10 i rød forsætning fra modelfelt. Vi er til at lave et søjlediagram. Hvad er det første, vi tegner? Andreas? Vi skal have en ekstra ny aktie. Jamen, det er rigtigt. Hey, ja. Og det vi så gør, det er, at vi tegner den første søjle her, som altså er 90%. Og den næste 95%. Så har vi en her på 70%. Og den sidste på 98%. Jeg skal bare have den her. Ja. Ja. Ordentligt godt. Jeg vil gerne se. Andreas, kan jeg få dig til at få søjlediagrammet op på tavlen? Ja. Ja, det er godt, Andreas. Og som vi kan se her, så er Excel helt oppe på 91%.